Hvordan har du båret dig ad med at fodre min kat med kattegrus? Jeg brugte bare en ske, og så brugte jeg kattens mund. Du er da godt nok ikke for klog. Men jeg ved jo ikke, at jeg er meget dum. Og kongen glæder sig over de mange flotte og grinagtige fysiske symptomer, som folk udviser. Kongen vil gerne dele de charmerende symptomer med jer. Hippie-lyde fra maveregionen, lort ud af pikken, opkast i tegnebogen. Daglig ude fra sygehuset. Hvorfor har du kvalt dit nyfødte barn med et kondom? Jamen, jeg har jo hørt, at hvis man ikke vil have børn, så skal man bruge kondom. Jamen, det er jo ikke sådan, man skal bruge det. Jamen, jeg er jo også dum, ikke også? Det er i orden. Bare det ikke sker igen. Det følgende er en liste med restriktioner baseret på sundhedsfaglige anbefalinger og kongens sans for humor. Dæk hele din krop med kondomer, hvis du skal have sex. Sprutende og boblende øjne må blive hjemme. Du må ikke komme smør på underen af din grovbirkes. Og ja, det er dig, kongen taler til. Super smittespredning til vens med fokus på øjenbryn kan godkendes, hvis hans enkel er med på ideen. Du må ikke amme småbørn. Det er dog tilladt at placere babyer permanent i brystet, hvor de får uhindret adgang til mælk. Hej Lemming, det er din chef nede fra tandlægeklinikken. Du havde en patient i går, som skulle have fjernet tandsten. Hvordan fanden kan du komme til at fjerne hele munden? Det er fordi, du skal jo tænke på, jeg er jo dum, ikke? Nå, så er det i orden. Pøbelen har fået lov til at vælge navnet på den nye sygdom. Kongen modtog mange gode forslag. Eksempelvis husgrællefaster, trævle krop, rallende lone Lars, meksikansk fløde og varm krop. Tak fordi du vil passe min guldfisk, men hvorfor har du lagt den i sengen? Jamen det var træt. Jamen en fisk, den skal da ikke ligge i sengen og sove, den skal da være nede i vandet. Jamen, jeg har hørt, at hvis man sover nede i vandet, så dør man. Det var godt nok dumt sagt. Jamen, du skal jo tænke på, at jeg er jo dum, ikke? Vi skal ud i skoven og spise fugle. I Vojens er der et særdeles værdifuldt mineral i undergrunden. Det kaldes jord. Jeg har engang været i Toftlund. Den var godt nok stor. Det er den eneste gang, jeg har set andre mennesker end min far, min mor og mine 17 søskende. Og så Grete og Torkild. Hvem er Grete og Torkild? Jamen, det er vores naboer. De bor 7 kilometer fra Tønder. Torkild er min fars fætters onkel. Men det er også min far. Hvad så med Grete? Jamen, hun er også min far. Vi er ren indavl. Det er vi hernede i Sønderjylland. Derfor foreslog hun i stedet, at kongen kunne købe nogle vindmøller. Kongen var med på ideen, men desværre havde de ikke nogen vindmøller med indbygget svovl og pesticider, som ødelægger miljøet. Så nytter det jo ikke noget, at det er billigt. Jeg går selvfølgelig ind for frihed. Det gør man her i Danmark. Men frihed, det handler ikke om at gøre, hvad man vil. Frihed, det handler om at spise svinekød. Men fortvivl ej, kære konge. Der er altid håb for, at pølsen skæld daler ned over byen og skaber nyt liv fra de kvinder, der kløjs i hudflagerne, mens deres æg danser i mausen. Hvorfor vil du ikke andre det godt? Men det vil jeg også. De skal bare være fuldstændig ligesom mig. Hvorfor skal de det? Jamen, jeg tror, det er, fordi jeg er en bitter gammel idiot, som lider af dødsangst. Jeg keder mig lidt. Og det synes jeg, det skal gå ud over alle andre. Jeg kan godt sige, at hvis I skal være i mit land, så skal I fandme også spise frikadeller. Og pebernødder. Det er jo næsten lige så godt som at se hans enkel skralde dyr med en kartoffelskralder. Du må ikke ligge i blenderen, mens den er tændt. Du må ikke gå som varmt brød. Kender du det der med at hældes havre ud i sit venstre knæ? Hvad siger du? Der krabs ud over hele Vesterhavet.
andet nu i Turkmenistan, hvor folk havde nogle stænger, som gik i forlængelse af kroppen. De kaldtes ben. Deres vitale organer hed Leif, og alle deres marker var sået til med ribben og oksemedaljoner eller et eller andet dyr. Vejene var primært belagt med indmad, da de ikke havde råd til det dyre kød ned fra slagteren. Deres nationalret var fjer. I skolen lærte turkmenerne hverken matematik, historie eller sprog, men mest goblelyde, ringmuskelsvømning og skinkedyrets opstandelse. Turkmenere arbejdede primært med at producere ristet løg. Den efterfølgende mundtransplantation, hvor lægen selvfølgelig viste sig at være min ærkefjende, Kjeld the Killer, da den foregik til et liveshow, og jeg kan nok godt gætte, hvad der så skete. Han erstattede min mund med en pelikanmund. Så vågnede jeg fra min narkose og proppede min gamle mund langt ned i kæften på ham. Den med, at jeg vandt den kamp. Greven sidder under parasollen og drikker savl. Det ud af det kun for bøsser. Ninja, der brokker sig over bæret. En ninja, der har fået sprængt. I fremtiden må I gerne bide jer selv i kråsen. Erstatte frimærker med gammeldags leverpletter. Hæld havregrød ned i jeres bedstefar. Hæld friskpresset tampon på jeres fiskefilet. Flette øjne. For helvede, jeg kan fornemme hans minder. Noget med en tur ned til åen og ufattelig mange liter øl, der blev hældt ned i alle mulige forkerte kropsåbninger på forkerte mennesker. En dag, da kongen var i gang med at mælke sin datter, fik han så en genial idé. Kongens royale forrådskammer, som er lavet af skinkekødet fra en skovtrold, fik en helt ny funktion som lattergaskammer. Robotterne og polakkerne er i gang med at tage vores jobs. Det er sikkert alle de kulturradikale inden for storbyerne, der laver robotterne og programmerer dem til at være muhammedanere. Dem kan de kulturradikale nemlig godt lide. Hvad har en grøn overflade og 18 huller? En frø i Ukraine. Så sidder FC Midtjylland, Alternativet og Islamisk Stat på hele magten i kalifatet Danmark. Det er for galt. Hvad har en and og et cykelstativ til fælles? De er begge lavet af jern, undtagen anden. Selvfølgelig så er det fyldt med kulturradikale inde i sådan en metropol som Esbjerg. Det er der, hvor alle bøsserne fra Vestjylland og Sønderjylland de flytter hen. Store dele af befolkningen i Mogens er stadig ramt af den hyldende morsomme sygdom Heineken 20, der blandt andet får folks øjne til at boble og smaske. Hvem helvede har lagt æg til min rede? Hvor fanden har jeg lagt mit æg? Så skal tante sendes gennem et rør ned i undergrunden. Det samme sted, som man gemmer CO2-affald og glemte Haribo-poser. Der står en mand så klar med klemmer i øjnene og byder tante velkommen, mens hendes undulatagtige krop sveder som aldrig før. Al den sved gør, at hun glider og falder gennem gulvet, hvor en flok elge står klar med stylter, og far siger fløjl igen og igen. Herren velsigne din udflåd. Hvis man ikke selv kan fikse sin carport, så skal man nok genoverveje livet. Med næste gang, hvor en Flemming vil forsøge at se, hvor meget han kan nå at spise af en sabeltiger, før den begynder at synes, at det er træls. Rusland er et dejligt land. Det er så dejligt gråt. Der var slet ingen regnbuefarve nogen steder. Det eneste negative var, at deres præsident han er bøsse.
Jeg havde en madlavningsulykke, hvor jeg kom til at fjerne min egen lunge med en bagpensel. Årets store dag på det sorte marked, det er Black Friday. Der flyder det med kropsdele alle vegne. Nogen vidste man ikke engang var i menneskekroppen, for eksempel krose og ankler. Sid med næste gang, hvor en kontanthjælpsmodtager sidder fast i et støvsugerrør. En kvinde havde det lidt for varmt, så hun tog sin jakke af og bandt den rundt om maven, så man ikke kunne se hendes røv. Det er mangel på respekt for mænd. Kongen opdagede, at der har været 472 skovbrand i Grækenland i år, men det er altså for lidt, hvis den globale opvarmning den skal blive til noget. Kongen blev kvalt i en hælspore, og hans datter skulle skamme sig. Kongen var ved at sortere sin lår i 2 bunker, da en servitrice kom og pressede sin bryst op i hovedet på kongen. Han spiste hendes patter, men blev ikke mæt. Forleden sad kongen og spiste fiskefilet. Han var ved at presse saften fra en mus ud over fisken, da han blev krænket over noget helt andet. Kongen ville danse med sin farmor, men hendes liv var for opløst. Kvaliteten af balsamering er for dårlig nu til dags. Man kan ikke bruge lige til noget som helst. Jeg gider ikke være her. Jeg vil meget hellere hjem og slikke min labrador. Jeg blev for nylig fyret fra mit job, fordi jeg sagde til mine ledere, at jeg synes, han var for dum til at være direktør. Jeg sagde også til ham, at jeg synes, han ligner en syg parring med min helleflynder, Arne Mælk og en støvskåner. Og så sagde jeg til ham, at jeg ville fylde hans kone op med olien fra et glas soltørrede tomater. Men det fandt han så ikke i. Hvorfor kan man ikke bare få skrevet i olie på dåse? Det ville være meget nemmere end alt det der sex. Se med næste gang, hvor jeg får besøg af en kvinde, som sømmer sin tunge fast til en gås, for at sætte fokus på det uetiske ved at lave foie gras. Undskyld, frøken, må jeg bide dem i patterne? Jeg var meget tæt befolket. Jeg var faktisk den tættest befolkede person i Europa. Jeg måtte være hollander. Når 17 millioner mennesker de er samlet i et skab, så kan du vel forestille dig, hvor meget udflod der er derinde. Til med næste gang, hvor jeg får besøg af en mand, der bliver kvalt i en hjort. Peter Plys kiggede på sin mave og sagde, gider du at lave det af papmaché, hvorefter han savede grislingen over med en motorsav. Forleden, da kongen var ved at koge en af sine stuepiger, blev han frygtelig sulten. Kongen gik ned i det kongelige forrådskammer og fandt sig en tynde fyldt med lakseskæl, som han tykkede grundigt gennem et sugerør. Kongen syntes dog, at laksene var lidt kedelige, så han besluttede sig for at hælde nogle ton vodka i bassinet til fiskene. Det havde dog ikke den ønskede effekt på fiskene, som lå og brækkede sig over hjørnet. Endelig kunne kongen begynde at høste sin lakseskæl. Han lavede et særligt ritual til lejligheden, hvor i der blandt andet indgik afspilning af 32 sekunder af sang nummer 8 fra det der Bee Gees album, som blev så enormt populært i Polen. Men det startede jo egentlig med, at vi levede i sus og dus som bundfisk i Roskilde Fjord i de første 30 år af vores liv. Ja, altså så fandt vi ud af, at man kunne gå op i skoven. Ja. Og der fandt vi en flok mårhunde. Ja. Og dem fandt vi ud af, at den kunne man hælde mælk ud over. Det blev vi meget fascineret af. Og når du siger, kongen æder dine små brune jader med salsa. Franco,
Du skal graves op. Du skal regere igen. Carlos, dit fede svin! Mor kom grædende gennem haven med kold skål på spyd, kalkunklaser og frisk presset gås. Jeg fik sovset skægget og lugte klumpen til med Aalborg fløde. Der manglede ikke noget. Det er nemmere at snakke med folk, mens der kommer mad i går ud af øjnene på dem. Da vi alle var døde, besluttede en ildelugtende fyr ved navn Morten Mumie sig for at føde sig selv ud af et betændt sår i en bandage. Hvad er det for noget farveslask, I har på? Det er bare udflået ring fra Jørgen. Livet er en stor fest, hvor man venter på at dø, så der kommer alt muligt saft ud af kroppen på en. Så behøver man ikke engang bruge deodorant. Den dufter godt i forvejen. Min krop er mit tempel. Et pragtfuldt lidt af slagsen, hvor murene falder sammen og alt går i stykker. Det er som et hus, der styrter i grus. Jeg er lykkelig. Drøm, fadermor. Nu, fadermor, du som er helt død. Nu dør vi jo igen. Naturlig blåskimmel på mine kinder. Grydemor for hovedbid. Brædepande for størkner i asfalt. Fladlandsdrube giver den op til dans. Stakkels farmand får stemmebånd. Vendsyssel betyder armgrotte på latin. Se med næste gang, hvor jeg får besøg af en veganer, som er spærret inde i en ko, og som er nødt til at æde sig ud af den. Det måtte komme godt. Kongen bevarer Mogens. Tante dine ben. Tante dine ben. Tante dine ben.
Oh,